Vi skal have fundet det her kort. Hjerter 5 skal vi have fundet via 3 faser. Via 3 faser. Den kommer simpelthen ud. Det kunne godt lige tænke sig på den. Ja, det var hjerter 5. Den kommer. Det er hjerter 5. Den kommer ud. Der er sat med meget albueplads her. Plads betændelse. Eller hvad er det, Morten? Det er bare en flint. Au! Godt trænge til en snabelvand. Hey Morten, Så har har du vi ikke ikke smejset særlig med mange til i kassette morgen. i? Det er ikke særlig langt, vi skal i morgen. Den skal jeg hente nogle snabler. Ja, Jeg kommer. har kun ikke på det. Vil du også tage en med til mig? Den kommer. Ja. det er sgu nu. Hvor er det lys nu? Der er Godt. Okay, endnu en gang kører vi på med... Jeg venter lige på, Anders kommer tilbage med snabelvand. Stykke derude. Så tager jeg rundt. Godt. Vi har lagt det op i 4 forskellige bunker. Vi bruger Anders nu. Hvilken en af bunkerne ligger den i? Hvilken en af bunkerne ligger Spar 5 i? Var det Spar 5? den bunke. Ja, det var... Ja. Nej, det var hjerter 5. Hjerter 5. Hjerter 5 ligger. Så ligger den i. Det ligger i den der bunke. Det har vi sagt. Ja. Anden fase. Det ligger faktisk. Er det sandt eller falsk bunke? Den er falsk. En falsk bunke. Sand eller falsk bunke? Hvad laver Den du? er falsk. Sand eller falsk bunke? Falsk. Det er en sand eller falsk? Falsk. Godt. Hvad laver du? Fik så fisen. Skal jeg være med at lege med den? Prøv lige 2 sekunder. Ja, jeg skal være med at lege. Du skal da til. Så skal jeg til. Gjorde jeg til sidst. Hallo, sig, det var derfor, vi ikke må få den. Hallo, prøv at lade være med det der. Jeg prøver at tænde det. Ja. Lad være med at lege med dem. Godt. Hvilken en af bunkerne ligger den i? Den. Den ligger i den her? Ja. Hjerter 5. Værsgo. Så er det kunne være så fedt, hvis det så også rent faktisk, at det her det er hjerter 5. Nej! Bliv ved.